Og der er 4 sekunder til start. Og Jens forbryder sig mod styr på bagbord. Når går vejen. Vi kører bare med, Tom. – 30 sekunder til start. Der er 15 sekunder til start. Og der er 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Og 15.58 er i læ af 505'eren. Og det samme er det med Zoom Danmark 17. Fortsat i læ. Ligger fortsat i læ. Og er fortsat i læ. .1378 skal arbejde en lille smule mere aktivt med rullevendingerne. 1358 er fortsat i læ, er nu i læ på nye halse. – 1558 går rundt, for ikke slækket. 1378 lidt for voldsomt på roret, for ikke ført farten over fra topmærke eller fra krydset. – 32.42 kommer på bagbord. 15.61 styrbord. Og vi har 17.71, der har lugkrængning på krydset. Finde 9 skal lidt længere frem i båden. Jens sidder rigtig fint i båden. Han skulle slække sit bumnedhal noget. Jens skulle falde lidt mere, hvis han vil føre den der. Jens bodypumper. Og Christian han får et problem. Christian han forbryder sig mod lufferet. Christian, du siger bare til, når du er klar. Christian, prøv at bumme igen.
Ja, du skal ned ved det dybe bundmærk. Ja. Christian skal give begge både plads. Christian skal give begge både plads. Christian burde have givet begge både plads. – 1771. Jeg havde gerne set lidt lægkrængning. Jens laver en mærkværdig vending. Og roer meget flittigt. – 1561 har god krængning i den lette luft. Og meget forsigtig. Runding træder ikke energi ud af båden. Det ser rigtig godt ud. 505'eren har i hvert fald spineren lidt for meget til lu. Spileren i vandet. Der er en 2-3 bådslængder op til mærket. Virker ikke som om. Ja, der er et stykke op til mærket. Jens har lidt for meget karpespænd. Kunne løses med at lægge masten lidt ned. Og flade den i bunden. Der er cirka 2 sekunder til start. Og spredning. Og der gik starten. På anden sejlads. Christian er vel en 3-4 bådslængder fra startlinjen. Og han er ikke over. Han vælger at gå på den anden side af startlinjen. 5-8 sekunder til. Det er 20 sekunder efter start, passerer Danmark 6 startlinje. Og 2 minutter og 30 passerer den sidste 505 af startlinjen, efter at ligge stille noget tid. Og Zoom Danmark 17 har i det hele taget svært ved at holde. Og 1771. Jeg vil gerne have haft en lidt frem i båden. Hun sidder meget langt tilbage, og der kommer hun lidt frem. Så vil jeg gerne have storen lidt længere ud. Og hvis hun skal køre en så skærende kurs, så skal sværet i hvert fald noget ned. 1701 ser rigtig fint ud. Godt frem i båden. Ups. Rigtig godt frem i båden. Er klar til en manøvre. Lille smule mere krængning i rullebomningen. Får lidt mere energi. – 1558 bodypumper fint. Og kommer tættere på de andre.
Det er selvfølgelig ikke helt legalt, men det har vi jo aftalt i dag. Prøv at lave en bomning mere. Det var fint. I hvert fald bedre end det jeg så før. You're getting back in your boat and you're stopping. You have too much movement, which is not concluding the actual speed. The angles are very wide. Now you're close to the course again. You're using your rudder way too much. Try to use your body. And while you're taking your main in, do it in one shift while you're changing the course. Og Jens prøver en bomning. Han laver 2 rock. Laver 3. Og det har ikke noget med bomning at gøre. Kommer ikke over i kørsel. Du skal huske dine bomninger. 4 bomninger ned. Og fint nedlag. Godt, det er baglæns. Bommer I baglæns også? Nej, så sidder jeg sådan her. Jeg vil ikke gøre for meget. Eller lave for meget. Okay. Og Jens han bodypumper i den lette vind. Der trykker han den. Der igen. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pas på med at få for meget lugkrængning. Du skal tage farten med ind i. Nu skal den ikke ramme mærket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Længere frem i båden. Så. Prøv at lave jeres bomning. Gå ind i bomningen der. Har for meget råudslag. Giver ikke gassen tid til at følge med rundt i bomningen. Og søger lige vel højt op her til slut. Kører på en lidt for kraftig skærende kurs. Læg fordel, og vi har det meste af fliten liggende op til lug. 1558 ligger i vindlag. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, hun orienterer sig ikke. 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18. Kommer der en finjol ned over hende. Det er fortsat liggende. Og så er det ikke. Vi har 505 starten. Går der. Paul Bøjland har vist besluttet at være lidt efter den gang. De gør klar til at vende. Forsøg på en... Ja... En vending? Jo. Men det blev ikke til en rullevending. Og han sejler let i øjeblikket på en krydsende kurs. Har ikke noget tryk. Og kom op på bitte vind. Vi ligger og sejler stort set halv vind.